Ina, hun starter med at stille mig et spørgsmål. Ja. Jeg er virkelig dårlig til geografi, skal I lige vide. Det her det er ikke geografi, det er min hundespørgsmål. Okay. Hvad race er min hund? Det er en svensk... Nej, en mønnehund. En mønne. En italiensk mønne. Fuck det! Nå, okay. Yes! Nej, det var rigtigt, det gør. Ja, det var rigtigt. Hvad race er min hamster? Der er jo ikke nogen race. Jo, der er. Du skal gætte. Jeg har fortalt dig det så mange gange. Er det lost? Ja. Okay. Giv mig lige en lille hint. Den er sibirisk. Nu ved jeg det overhovedet ikke. Sibirisk dværghamster. Det var også det, jeg skulle sige. Okay. Okay, nej. Det skal du må ikke holde på hovedet. Jeg holder op. Ej, du rammer ikke. Det er fint. Ja, okay, næste spørgsmål. Og vi har bare mascara på det fucking lort. Okay, hvad hedder min far? Nej. Han hedder... Gæt. Hurtigt gæt. Mit øje! Jeg kom til at brække mig selv i år. Det var det så. Ej! Det vil jeg have. Han hedder Jan. Nej! Hedder han Jan? Ja! Fuck, jeg er god til det her shit. Jeg skulle til at sige Ole. Jeg skulle til at sige Ole. Hvad hedder min mormor? Jeg er Lisbeth. Nej! Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Maj-Britt. Jeg fortæller. Lisbeth er Maj-Britt, ja. Der er 2 der på. Det er fint, det er fint. Jamen. Okay, Laura. Okay. Min mascara. Okay. Næste spørgsmål. Ej, du skal kunne vide spørgsmålene. Ja. 2 sekunder. Jeg har den faktisk. Okay, jeg tager lige min nederdel af. Altså, jeg er bare rolig. Jeg har cykelshop. Hovedstaden i Indien. Bangkok. Nej, det er hovedstaden i Thailand. Er det det? Ja. Nå, men så den ud. Nej. Laura, nej, det må man ikke. Til nederdel på. Ja. Okay, nu skal vi ikke lige få det på. Jeg tager det op med dine. Okay, vi skal i hvert fald, prøve at lægge min hus. Tæppe. Okay, det her får vi nok ikke ramt. Okay, det er så fint. Prøv lige 2 sekunder, jeg skal lige se. Fuck, det er ikke sjovt. Ej, det er så bedre. Ja, det er bedre. Det er meget bedre. Okay. Jeg ser pænt ud med det lille ud. Så er det mig, der spørger. Hvad race var min gamle hund Boris? Ej, det har du aldrig fortalt mig. Jo, jeg har. Og det er så nemt. Du har set ham fra billeder. Fuck, det er nemt. Nej, jeg ved det. En labrador. Nej, det er ikke en labrador. Det er en Formel 1'er. Det er en Formel 1'er. Ej, no, det er jo en labrador. Pis. Seriøst. Nej. Du svarede bare rigtigt. Nej, okay. Du må ikke hælde vand i hovedet på mig. Du svarede jo rigtigt. Så må jeg ikke hælde vand i hovedet på dig, så er det ikke dig. Okay, vi vil fortsætte. Min iPad sagde, at den ikke havde nok læreplads. Men jeg var ved at spørge dig. Hvad spurgte jeg nu? Når du er færdig nu, jeg skal spørge. Ja, okay.
hedder Tess, hvis min kusine Tess storsøster. Det har jeg aldrig fortalt. Jo, det har jeg i hvert fald. Har du aldrig fortalt? Josefine. Det er min storsøster, der hedder. Nå ja. Nå ja, søster. Det var ikke direkte i nakken. Var det dejligt? Jo, jeg fik ikke noget ned i nakken. Så kan så. Okay. Hvad hedder min? Jo. Ikke alle 4. Okay, bare 2 af dem. En af dem. Jeg ved ikke engang. To af dem. En af dem på min fars side. Der er en, der hedder Tom. Nej, det er Emilies. Så det er det ikke. Pas. Okay. Vi laver water challenge. Okay. Hvis du kommer hen, så du må lige til. Ja, okay. Næste spørgsmål. Okay. Spørg mig. Okay, hvad med yndlingsfarve? Det fortalte jeg dig her tidligere i skolen. Det er grøn. Nej, det er grå! Sort, hvid! Pastelfarve. What the fuck? Der er mange pastelfarver. Det er bare alle pastelfarver. Det var noget i nakken. Ja. Hvor mange følgere har jeg på Instagram? Det fortalte jeg dig til her i dag. 172. Var det rigtigt? Ja! Fucking lort! Okay, jeg gør lige dit plads. Jeg kan ikke gøre det endnu. Åh nej. Okay, nu skal jeg stille dig. Okay. Hvor lang tid har jeg gået til dans? 6 år. 7 år. 8 år. 9 år. Det er ikke fortalt. 3 uger. Nej, altså i hele taget. Altså sådan, i det hele. Min svar var 6 år. Så ved jeg det. Er det 4 år? Er det 4 år? Ej, det var helt det var jeg blev hurtigt. Så det Hvor mange år? er 9 år og 3 uger. Nej, det er alt for meget. Prøv lige at se, hvad det er. Jeg har fået plads. Det gjorde hun også med mig. Jeg gjorde det op i ansigtet. Okay. Hvor gammel er min mor? 29. Nej. Hun er 31. Nej, hun er 30. Hun er sidste år sagde du, hun var 28. Jeg sagde, hun var 29. Du sagde? Okay. Hvorfor? Jeg kom. Hvordan kan du... Det var alligevel ikke så slemt. Nej. Meget. Skal vi begynde at tage lidt mere i? Ja, for nu skal det have vand væk. Vi gør det indtil vandet er væk. Ja. Sådan der. Okay. Lidt mere. Okay, det her det har jeg fortalt dig. Hvad er min yndlingsblomst? Din yndlingsblomst? En rose? Nej, violer. Jeg elsker violer. Rosa, røde, violer og blå. Slow motion. Og jeg våd i forhold til dig. Det er fordi jeg har tørret mig. Fordi jeg bare har været rigtig alt. Okay. Hvor gammel er min mormor? 49. Nej, hun er sgu dig. Hun er 50. Det var min mor. Jeg har fået vand i øjnene.
Okay, næste. Sorry. Hvor var jeg sidst henne på ferie? Der var du... Rom? Nej, ikke Rom. Der var du... Der hvor du er næsten altid... Jeg ved ikke... en eller anden ø. Jeg venter. Jeg venter. Fur. Nope, jeg var i Søndervig. Det er ikke nogen ferie. Jo, det er. Jeg overnattede det i dag. Okay. Der var ikke engang sat meget, fordi jeg drak det. Okay. Hvor gammel er min far? 34. Er det 35? For helvede! Du har sagt flere år. Det var mega meget, du havde i der. Hallo, jeg tog godt. Okay, skal jeg vise, hvor meget man må tage i? Nu må man tage sådan her i. Altså, du mener... Mere. Mere i. Fint. Mere. Nej, jeg tager bare lidt mere. Okay, det er fint. Jeg tager bare lidt. Godt. Okay, så det er så. Ja. Nej. Jo. Nå jo. Okay. Sådan. Kom nu. Hvad er dit yndlingsdyr? Dit dyr. Yndlingsdyr. Er det? En woofer. En hund. Nej, det skulle da en woof. En safer. Jeg har ikke noget yndlingsdyr. Ej, så jeg finder lige på det der. Nej. Water challenge. Spørger man om hinandens spørgsmål, så hvis hun svarer forkert, så får hun vand i hovedet af mig. Så hvis jeg svarer forkert på et spørgsmål, så får jeg vand i hovedet. Det er min mor. Ja. Okay. Hvad farve er vores tag? Laura. Lærke, hold kæft. Det er gråt. Nej, vores tag. Vores tag er rødt, men sådan grønt. Jamen, det var fordi derude. Det er sort. Ej. Den var god, den der. Jeg havde lyst. Nej, det er godt. Så er det mig, er det ikke? Jo, det er mig. Har du svaret? Jeg svarede. På det der spørgsmål. Hvad for noget? Nej, for jeg spurgte om det der dyrespørgsmål, og så sagde jeg, at jeg lige ville lave det. Okay, bare lige lave det. Hvad for at tage? Og så spørger jeg dig i hovedet, og så spørger du mig. Okay, så nu skal du spørge mig. Okay. Nu har vi taget det op til så meget her. Så det er fint meget. Hvor gammel er Lulu? Mit hamster? 3 år. Er det? Okay. Dig?
Okay. Og jeg har gjort det sådan lidt lungt, så det ikke bliver alt for koldt at sidde. Okay, kommer der et lidt om landet. Fuck! Jeg er så dårlig til land. Det er dyr der. Ja, kom nu der. Okay, der. Okay, det lyder. Okay, Animal Saver Laura. Fuck. Okay. Hvad? Okay. Jo, jeg kan det godt. Jeg har lige sådan. Hvad er hovedstaden? Frankrig. Nej. Paris. Fuck, hvor er jeg dum egentlig. Det vidste du godt. Du må ikke sprøjte på mig, jo. Hest. Det må jeg snart. Hvad er mit yndlingstøjmærke? Nej, hvad er min yndlingsfarve? Sort og hvid. Nej. Grå. Det er grå. Det er fucking ikke. Det er en blanding. Det er ikke grå, Jo, Laura. det er. Det er grå. Min yndlingsfarve er grå. Okay. Okay. Hvad er altså, hun har min kusine. Den største er. Jeg har aldrig hørt eller set din kusine. Jeg har aldrig nogensinde hørt, at din yndlingsfarve er grå. Golden Retriever. Nope. Er det? Det har du fortalt. Nej, du må ikke bare stoppe og gøre det. Nej. Jeg kom der. Så lille dommer. Nej. Nej. Fuck, du er dårlig. Det er faktisk en job, vi gør det her med fuglen. Stop det, Ina. Ja, Ina, du har gjort det en gang. Ej, det er så nice. Ina, stop det. Stop! Det er dig til at spørge mig. Okay. Nej, det har du lige gjort. Jo, nej. Nej, jeg har ikke. Nej, okay, jeg tager bare lige hurtigt. Laura, hvis du gør Jeg gør det ikke. Ej, prøv at se. Hvad er mit fulde navn? Ina Liv Husted Jespersen. Hvad mere? Ina Liv Husted Jespersen. Hvad mere? Det ved jeg ikke. Ej, okay, det var så. Yeah. Okay. Man kan ikke se det. Nej. Ja. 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 Okay. Så kan du bare stille det i jorden. Nej, det er lige meget. Okay. Hvad hedder min morfar? Nej, det ved jeg ikke. Det har du aldrig sagt. Jo, jeg har. Jo, jeg har. Paul. Det hedder min morfar. Hvad hedder din morfar? Han hedder Morten. Det passer altså ikke din morfar. Okay, så her der kommer vi op og ja, i en vandkamp, så jeg nyd og se den. Hej hej! Laura, se. Okay. Jeg gjorde det på en lille smule for dig. Gør det ikke. Jeg fucking smadrer dig. Ina. Jeg gjorde det heller ikke. Nej, okay, så stop. Nu er der jord på mig. Vi vasker den lige. Okay, når den her balje er fyldt, så henter vi en mere. Den her balje ikke er fyldt mere. Ja. Jeg har lige lidt ud. Undskyld, det er bare vand. I festede og sådan noget. Og så blev den så tømt. Og nu er den. Okay, så det her, det var alt for mig og Inas water challenge. Jeg håber rigtig meget, I nåede den. Og så ses vi en anden gang. Hej hej. Forresten, vores navne på Instagram og sådan noget bliver linket nede i beskrivelsesboksen.